Danmark er ikke større end et afrikansk dyrereservat, og vi er på Skiveegnen. Fredeligt græsser 7 små kirker med få kilometers afstand. Jamen, gå bare på jagt. Det er let at komme på skudhold. Sparkær Kirke 1907, røde mursten og indeni, som forårssolen morgenrød. Arnel Hansen, jernindustriens rødglødende maler 1997. Det er abstrakt kunst, fyldt med natur, og så er det påsken. Rødt, orange, gult, hvidt. 7 gyldne prikker, Jesu ord på korset, der var 7. Og dykker vi ned, gravens mørke indgang, så igen 7. Der er 7 bønner i fadervor. En korngul mark, natur, farver, der siger tro, håb og kærlighed. Og her, der er det vinter, mørke og død. Præsten foran alteret, ja, han dækker for vejen til henrettelsen, via Dolorosa, smertens vej. Der var der også 7 stop på vejen til Golgata. En bitte lille kullet kirke, Gammelstrup Kirke, den er ikke kullet, men man skulle tro, tårnet var skudt af. Vi går efter altertavlerne, nej dog, Bornholmske sten, og som splintrede klippestykker fra påskens gravkammer, folder skulpturen sig ud for søndagens kirkegængere. Geert Hjort Petersens udsmykning blev afsløret i 1993, og Geert er for øvrigt en dame. Sol forgylder klippens top på bjergets side, sang menigheden. Og dykker vi ned, sand og hav. Solen går op og ned, både over de pæne kirkegængere og de mindre pæne. Vi siger stille farvel til solen. Hvad? En kirketomt? De rev kirken ned for 500 år siden, men sognet har dog fået den ny. Vi går efter lyden. Iggelsø Kirke blev færdig i 1895, og 100 år efter kaldte man på maleren Fritz Bruzelius fra Aarhus, og han malede på kalkvæggen freskomaleri. Og det blev jul. Og det blev pinse, og det blev påske, over kvadrestenene fra den ældste kirke ude på kirketomten. Og alterbilledet i midten er både langfredag og påske morgen. Estvad gård, Estvad kloster, Estvad kirke, nonna. Spørg bare en af de indfødte. Hvilken altertavle. 1512, så gammel er den. Og der er masser af nødhjælp at hente, ikke folkekirkens, men fra den gang. Nederst står 14 nødhjælpere, sådan kaldtes de, parate til at hjælpe den tids mennesker på stribe. Nu ham her, Lambert fra Maastricht. Han blev halshugget, men spaserede bort efter henrettelsen, og derfor kunne man få hjælp hos ham, hvis man havde hovedsmerter. Margrethe her med det løse hår, hun er klædt efter sidste mode år 1530. En drabelig fyr, Hubertus, i fuld rustning, skulderplader, skamkapsel og overskæg. Han er stadig aktuel, han giver hjælp, hvis man frygter krig. Barbara holder altervinen. Gud har lovet hende, at ingen, der bad til hende, ville dø uden at få den sidste olie. I midten er altertavlen også helt speciel. Den er meget sjælden. Jesu gravlæggelse. Det er både stærkt, gribende og dramatisk. De kunne deres håndværk i gamle dage, disse omrejsende svende.
Det her var i år 1512. Dølby Kirke. Her spærrer man øjnene op. Arne Haugen Sørensen, kunstner, udenlandsdansker. I 1997, da den blev afsløret, ville han have sagt: øjet skal færdes i billedet. Noget står knivskarpt, og noget bare antydet, og jeg maler, som fuglene synger, så længe jeg har luft. På bordet vandmeloner, frugter, man nipper til frugt. 13 personer skal der holde styr på, ikke på rad og række, ikke delt op i to rækker og en med glorie i midten. Ikke noget med hængemule. Måltidet forbi. Den blå time. Og disciplene. Ja, de ligner ens venner. Ham, Judas. På hans plads sidder jeg. Det ligner mig selv for 20 år siden, og Judas går med sin tunge samfundspligt. Den lille kirke i Salling udfordrede mig. Dølby Kirke. Tårnet stikker ikke sin næse langt frem eller op, for det skal være ledet ned en gang. Klokken blev ødelagt. Der skal være tårn, lød det biskoppeligt fra Viborg. Det blev bare ikke så højt. Svend Haugsten Mikkelsens malerbedrift fra 1956 er kaldt et af de lødeste moderne bidrag til danske kirkers udsmykning. Det er et trofæ af format. Morgendæmring og aftenrøde. Den løftes op af evangelisterne fra dengang. Dengang, da alteret blev rejst for 400 år siden, og den jo trefløjet altertavlen. Vi drukner i blåt. Pinsen har været døbet i kobolhvidt, titanhvidt, ultramarin og lidt rå sienna. Det er tidløst. Jesu nedtagelse fra korset. Haugsten Mikkelsen blev spurgt: taber du ikke modet, når du ser alle de store malere? Har de ikke prøvet det hele? Nej, svarede Haugsten Mikkelsen. De havde glemt den blå farve. Lad blot farverne sætte sig i sindet. Klokkerne, det er kirkens åndedrag. Og i dette tårn her i Tim Kirke, der hænger der to. Det er en smal sag at komme op. Men man siger, at en ringer eller graver, der vejer mere end 80 kilo, vil næppe blive ansat. Og der skal jo ringes i alle verdens hjørner. Øst, vest, nord og syd. Tager du dem derovre? Ja, det har jeg. Den lille klokke, det er den ældste. Det er grydestøber Persen i Malmø, der støbte den i år 1511. Og efter daglig ringning i 200 år, så revnede den.
men blev repareret, og nu har den klaret 300 år til. Slægt efter slægt er kaldt gennem kirkeloven, og slægt efter slægt båret gennem ligporten. For klokkerne er altid med. Støbt Guds ord til ære, Gud givet sognets folk ret at lære, hans salmer at synge med pibeværkets hjælp. Den store klokke, Sankt Johannes klokken i Tim. Den er 3,5 meter i omkreds, den er 2 meter høj, og det er en kæmpe krabat. Og den er støbt i 1516. Det er den største i hvid omkreds. Herremanden stjal klokken i Sverige, for vi var i krig, og det var 2 klokker, han stjal. De blev sejlet hjem, men Vesterhavet satte skibet på grund, og kun klokken i Tim kom i land. Den anden forsvandt i bølgerne. Fra 1875 blandede lyden af togfløjt sig i klokkeklangen. Det er historie nu. I dag er der ingen station. Der er kun en elektronisk billetautomat. Hvad nu med kirkeklokkerne, hvis de bliver gjort elektroniske? Ingen kan se om hjørner, og man skal være helt klar, når ligtoget, som i dag er biler, dukker op, og når kisten skal sænkes. Lige drej en lille smule af, ja. Ej, det var for meget. Jeg tror, den skal drejes lidt mere, ja, for det er det forkerte gravsted, det er den siden af. Der, ja. Passer. Ja, det skal nok gå. Så er det på med vandrene, for ved højtider, der ringes der med begge klokkerne. Trods arbejdstilsyn og fagforening, så ringes der stadigvæk på gammeldags ordentligt maner. Og det gøres nu i mindre end halvdelen af vores kirker desværre. Det er et kunsthåndværk, der dør. Slægten Gyldenstjerne, de hørte til i Tim. Peder, det var ham, der huggede klokkerne i Sverige. Og Knud, hans søn, fordoblede kirkens længde, så man ikke kan se, hvad der er skib og kor. Det er et langhuskor. Det er et imponerende kirkerum fra 1200-tallet. Kirken har vi, men deres slot, Timgård, er sunket i jorden. Ringeren står i en ældgammel tradition. Og den, der ringer, er midt i en kreativ stilhed bag ved øreværnene. Ville sognets beboere høre nyheder, eller få ridefodens ordre direkte, så var det efter kirketid. De havde at være der. Det var udenfor. Og udenfor ligger trekantstenen, som var datidens kommunikationscenter. Vi kan da prøve, om den virker i dag. Ja, så har vi en liste over alle de ting, der skal gøres. Der skal rives der, og der skal rives der. Og så er der en hel masse gravsteder dernede, der skal gøres i stand. Og når de er færdige, så kan du gå hjem.
Jo. He Kirkes massiv. Kun en enkelt nat var han hjemme. Ingen så ham. Mørket skjulte ham. Han red bort, da solen vågnede. Det var herremanden på Voldborg. Der var krig af Pommeren til, og han var i leding, Peter Skram. For kongen bød det. Nygifte fru Ellen sad tilbage, og hun var med barn. He kirke emmer af middelalder, og ingen måtte vide noget om dette barn. Tiden dømte hårdt dengang, så det måtte ske i dølsmål. Og hvis en kvinde af adel vanærede sin slægt, alle ville tro, barnet hun skulle føde, var et uægte barn, og straffen, det var indemuringen. Hun fik hjælp af den gamle præst. Tårnkammeret og kirken blev hendes beskytter. Og det var 4 lange måneder med frygt for opdagelse. Hun måtte føde i ensomhed. Og hver time med sin skæbne for øje. Og krigen, den boede i hendes hjerte. Ville herr Peder blive dræbt? Tankerne gik på vandring, når hun i de stille timer gik i kirkerummet. Og slægtens adelsvåben fyldte hende
med angst. Så hendes bønner, de gik på himmelfart. Ville de nægte hende den hellige nadver? Gud Fader og Sønnen på himmeltronen syntes dog at vinke beroligende til hende. Det store krucifiks, der er kirkens ældste inventar fra 1400-tallet, har været vidne til meget igennem årene. Lidelse og død hørte tiden til. Men legenden om fru Ellen, den ender som den skal. Det blev lykkelig familiesammenføring over hele linjen. Og det fortælles, at de levede et fromt liv, for der er regnskab over de messer, som de lod læse i kirken. Ja, tro, håb og kærlighed er der stadig plads til i den gamle kirke. De blev fundet på loftet for få år siden. Hed Kirke, på kanten af Ringkøbing Fjord. Den er lidt i familie med Ribe Domkirke, men den har helt sin egen historie og sine legender. Og de runde vinduer ind til fru Ellens kammer, hugget i én sten, giver stadig lys til rummet. Nørre Ådalen, Viskum Hovedgård og Viskum Kirke. De smelte sammen. La, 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 la. Det er et ganske lille sogn med knap 300 skatteborgere. Og så køerne, naturligvis. Og det er sognets kirke, og den bliver passet. Man kan faktisk stå og få den tanke, at den ville pynte på et julebord. Vi kigger indenfor. Her er bare så smukt. En harmoni og en stilhed, der er næsten søndagshøjtid. Og messehalen, den er parat. Og præsten bliver hver søndag pyntet med resterne af den gamle alterdug. På en næsten glødende baggrund
Knæl og synderen og altermotivet er fra 1908. Og alteret er klædt i nutidskunst. Det er en fornem vævning fra 1978 af julens fortælling. Ja, det hænger sammen, det hele. Og den lille spillemand oven på nummertavlen, han er ældgammel, men han spiller med stadig. Striben af præster har naturligvis ikke altid været idyl. Nu pastor Jens Anton Hjort. Jamen, han glemte hellere en gudstjeneste end sin middagssøvn. Og ham her, Lars Persen, var en strid herre. Han er flankeret af Adam og Eva. De har begge to æbler i hænderne, men de var nok lige gode om det. Konen, hun er ligesom puttet ind i hjørnet og ser ud, som om hun er trykket flad af et pressejern. Den forgyldte apostel bliver vort farvel til kirken. Datoen, den 11. september, står skrevet i den globale bevidsthed, også i Viskum Sogn. Kirker og herregård ligger så tæt på hinanden, at da den 400 år gamle lade stod i flammer, selvantændelse, frygtede man for kirken. Det var lige før, sagde Viborgs brandinspektør. Laden brændte ned, og derfor ligger kirken helt frit i forhold til godset. Det var i 1980. Ja, da, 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 ram, da, vel. Der skal vi ræve til. Lululu, tralala, lulalala, da, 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 la, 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 la. Tør man banke på? Mon der er nogen hjemme? Danmark har 500 skattetyngede herregårdsbygninger med herlighedsværdi, og Viskum Gård er en af dem fra år 1780. Kirketårnet, det kigger ind i haven. Og vi kigger ind bag murene. En skorsten, to skorstene, tre, fire, fem skorstene, det er da herligt. Værtsparet bød indenfor, og da man overtog bygningerne for 10 år siden, var de tømt for alle herligheder. Og ude på markerne, der græsser nu Danmarks største besætning af Herford-kvæg. 1600 køer har disse omgivelser dagligt. Ja, ikke ind i stuerne. I gamle dage, der var der sikkert folk til at pusse alle de små ruder i bygningerne, tænde op i alle kakkelovnene. Og vandringen igennem hovedbygningen er som en vandring gennem et guldaldermaleri fra det sidste årtusinde. Køernes farvetegninger, de passer så fint til Viskum Gårds røde, hvide bygninger. Bam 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 ba bam ba da da. Danske herregård og gamle landsbykirker, de er kaldt vort fornemste bidrag til Europas kulturarv. Og Nørre Ådalen mellem Viborg og Randers er et klart bevis på det. La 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 la